Okay. Vi har fundet noget nyt. Vi har lige fundet noget nyt hurtigt. Imens jeg kiggede på Valde Montana, så nu ved vi, hvor DJ Guldsmed arbejder i fritiden. Altså, han er jo, han er jo altså DJ, men i fritiden, når han ikke er DJ, så hvad han laver. Og jeg har fundet, hvilken restaurant det er på. Og vi vil hen og besøge den. Og vi skal snakke med ham, der giver DJ. Det ligger et sted i København, så min kusine filmer lige, mens jeg viser det. Okay, se. Her kan vi se billedet. Er det rigtigt? Ja. Men så, hvad kan vi se? At det er inde i en restaurant. Og han er bag kassen. Og han er bagved, og så har han det der tøjmærke på. Så det må så betyde, at de her tre, de er taget over for at besøge ham. Og så kigger jeg så, og det her han arbejder. Rock Christianshavn. Det ligger i... Hvor ligger det henne? I København i... Torgade. I Torgade 49. Og vi var hen og besøger det, og så skal vi snakke med DJ Guldsmed. Lad os lige se, om vi kan finde et billede af ham. Her så. Der er de alle sammen, så finder vi ham lige. Jeg tror bare lige hurtigt. Okay. Han er der ikke, har vi fundet ud af. Fordi at den der aften, hvor de har taget det her billede, så har så har DJ været med Gulddrengen et sted hen. Til koncert. Har vi lige fundet ud af med alt muligt i datoerne. Men måske kan vi finde noget længere nede. Nu er vi jo kommet til december fra 2015. Det skal vi jo ikke. Vi skal bare hen til de nyeste. Der står bare lige noget mad. Og den der restaurant der, den er en rigtig populær restaurant, og de har nok kun sagt ja, fordi at han er DJ. Nej, det har de nok ikke. Det har de nok ikke, men ja, vi har fundet ud af, hvor han arbejder hen, så hvis der er nogen, der ser med fra København, ja, ikke sige det, men hvis der er nogen, der ser med fra København, så prøv at tage derhen og se, om han er der på et tidspunkt. Og vi skal også derhen. Vi skal også derhen. Men ja, tak fordi sådan her. Det var bare lige en kort noget om DJ Guldsmed igen. Vi laver også noget om Malte snart, tror jeg nok. Hvis vi lige finder lidt mere. Nogle ting om ham. Men ja, det var bare lige noget, jeg fandt lige pludselig og ville dele med jer. Så hvis I kunne lide det, så like og subscribe igen. Og vi ses. Hvis I ikke har set den anden video, jeg har lavet om DJ Guldsmed, så se den. Og hvis I gerne vil se Gulddrengs, den hvor det er, at man kan se noget lidt af hans privatliv, så hedder den ikke Malte, men den hedder Valde Montana. Valde Montana. I skal bare tænke på Hannah Montana, men bare med Valde. Okay? Så tak for I så med, og ja, like, subscribe, og se den anden, hvis I ikke har set den. Og skriv noget, når hvis I vil have en med Malte. Ja, og skriv i kommentarerne, hvad I vil have af andre personer. Men vi ses. Tak for I så med.